simpelthen utrolig. Jeg sagde udtrykkeligt til ham nede i kiosken, at han skulle give mig en cola, hvor der stod Inger på. Og hvad sker der? Hey, du kunne ikke være sød af dem, der en lille smule, bare være en lille smule stille. Hvem fanden har gjort dig til statsminister? Altså, det er heller ikke helt fair. Vi prøver at nyde en film her. Hvis du ikke snart stopper, så bliver vi altså nødt til at hente personalet. Undskyld, det her det er et frit land. Og man må ytre sig om lige, hvad man har lyst til. Ik? Der er ytringsfrihed. Og ytringsfrihed, det betyder, at man ikke kan fornærme nogen. Op. Kæft, mand. Det her, det var fandme ikke sket, hvis jeg var taget hjem til Lars og til den omgang bækkelmad. Kæft, man. Starter filmen snart, eller hvad? Eller skal vi gå hjem og se X-Factor? Jævler, mand. Det er hvad? Jeg ønsker at give jer en chance. Jeg ønsker, at I skal blive en del af samfundet. Jeg ønsker, at I skal blive gode borgere, der bidrager til samfundet. Men hvis I fortsætter på den der måde, så kommer I til at få det rigtig svært. Ja. Ved du hvad, jeg vil simpelthen ikke finde mig i det her. Det vil jeg ikke. Det her, det ryger direkte på Facebook. Og så er I færdige. Færdige, sagde jeg! Ja.